Vi har her i Aarhus haft nogle udfordringer her på det seneste med svovlbrinte i vores spildevand. Ikke nok med, at det spiser vores beton, men det er også miljømæssigt farligt at gå indånde og arbejde med. Så vi havde en udfordring, og ikke mindst med vores naboer der omkring havde også en udfordring med, at vi lugtede alvorligt på lokationen. Vi står her ved et nyt filter hos Aarhus Vand, som bruges til at fjerne svovlbrinte fra afløbssystemerne. Teknologien i filteret er muslingeskaller, hvor vi ventilerer svovlbrinten op over. En simpel metode til at afgøre, hvorvidt betonkonstruktioner er udsat for korrosive angreb, er brug af en pH-indikatorvæske. pH-indikatorvæske viser, hvilken pH der er på betonoverfladen. Hvis væsken fremtræder med en blå eller blågrønlig farve, så er der ikke umiddelbart korrosive angreb. Hvorimod hvis den fremstår som gul eller rødlig, så er der betydelig risiko for korrosive angreb. De korrosive angreb skyldes, at spildevands indhold af svovlbrinte er omsat til svovlsyre, og dermed langsomt, men sikkert nedbryder betonoverfladen. I Danmark estimerer vi en levetid på ca. 100 år for betonkonstruktioner, og det kan opnås ved en pH, der er højere end 4. Hvis pH reduceres til 3, er den forventede levetid reduceret til 30-40 år, og ved en pH på 2 er levetiden antagelig 8-10 år. Svovlbrinte udgør en trussel mod alle betonkonstruktioner, da svovlbrinten på overfladen af betonoverfladerne omdannes til svovlsyre, som stille, men ganske sikkert nedbryder overfladerne under dannelse af gips. Brugen af muslingefiltre bygger på nøjagtigt samme processer. Det vil sige, det er de naturlige processer, som filter bygger op omkring, men vi flytter problemerne fra en betonkonstruktion over i muslingeskallerne, hvor det er et kontrolleret miljø, vi fjerner svovlbrinten. Det betyder, at den betonkonstruktion, som skulle have været udsat for svovlbrinteangrebet, påvirkes mindre. Når svovlbrinten kommer i kontakt med muslingeskallerne, dannes der gips. For at gipsen ikke skal blokere for filteret og dermed luftgennemstrømning i filteret, så vasker vi gipsen ud og fører det videre i afløbssystemet, hvor det er meget tungt og opløseligt. Så når først vi har fået produceret gips, så er den sulfat, der er i spildevandet, væk og kan ikke komme igen. Så derfor er det en meget effektiv metode til dels at fjerne problemerne, men også til at begrænse problemerne i de nedstrømsdele. Muslingefiltrene fjerner svovlbrinten, hvorfor den luft, der kommer ud til sidst, er svovlbrintefri. Udover at det giver et tryggere arbejdsmiljø i forhold til anvendelse af kemikalier, er det også til gavn for alle, der er generet af lugten fra svovlbrinte. Så alt i alt må man sige, at løsningen med de her simple processer i muslingerne er til gavn for alle. Forbrugsomkostningerne er minimale i forhold til mange andre løsninger og sikrer den bedst mulige levetid for de investeringer, som er gemt under jorden. Vi tog vores anlæg i brug her i maj, og vi havde faktisk en positiv virkning allerede efter et par dage. Og vi kan sige, at jeg tror på, at vi har nogle glade naboer, for vi har ikke modtaget klager fra dem siden. Så